Min mor og far er begge gift, men ikke med hinanden, for de blev skilt, da jeg var 6 og tabte rokketanden. Nu bor min mor i København. Min far har hus og have, og bonusmor har tvillinger dybt inde i sin mave. Jeg bor hos mor og hendes mand. Hans navn er Karl Ejner. Vi spiller spil og laver sjov og fisker, når det regner. Hver anden fredag kommer far og henter mig på strået. Så vinker vi farvel til mor og husker skifte tøjet. Kører i hans gamle bil, imens vi gætter gåder, og skiftes til at tælle højt på tusind mange måder. Min bonusmor har krøllet hår, og det er sol og sommer. Hun siger, jeg bliver storebror, når efteråret kommer. For søndag skal vi hjem igen til min mor og Karl Ejner, og så skal vi spille matador og bage flødekleiner. Når det regner, får man fregner. Når det sner, får man flær. Hvad skal vi lege? Katten op at stege, hunden op at hænge med en hel pose penge. Marie, Marie med rolle, flyv op til vor herre og bed om godt vejr.